Jeg står her på Fairtrade Bazaren i Aarhus til en snak om verdensmål nummer 9 med fokus på bæredygtige industrier, og i dag særligt på de små. Tak fordi jeg måtte komme her og tage en snak med dig om bæredygtig industri. Vi skal have et særligt fokus i dag på de små virksomheder, som er nogle af dem, I samarbejder med og sælger produkter fra. Vil du ikke starte med lige at sætte nogle ord på, hvad er det for noget arbejde, I laver her, og hvad er det, Fairtrade kan? Hvad er det, der er det gode ved de her produkter, som I sælger? Når vi snakker om små industrier, så kan jeg nævne et konkret eksempel. For eksempel i Chile har vi en virksomhed, Green Glass, der samler gamle flasker ind på en losseplads, der hedder Conino. Og der laver de forskellige glas, blandt andet nogle, de kalder Conino-glas, af de her gamle flasker. Og i Fairtrade-kæden, der er kravet, at både de mennesker, der samler flaskerne ind, skal have en ordentlig betaling for deres arbejde, plus selvfølgelig dem, der så modtager flaskerne og laver glas ud af dem. Ja. Så det er et eksempel på en lille virksomhed med en mor og en søn og en datter, ikke, som så lever af og har en anstændig indkomst ud fra det. Og selvom Chile ikke er et fattigt land som sådan, så er det et land med meget stor ulighed, og der er vi så med til at modvirke den ulighed, der er et sådan set tilfældigt sted i verden, som vi så har fået kendskab til. Ja, og I har jo rigtig mange forskellige produkter. Der er nogle fra Latinamerika, der er nogle fra Afrika, der er nogle fra Asien. Det hele ligner også noget der, hvor det kommer fra og har det her særpræg. Hvorfor har I valgt at sige, fordi de produkter kunne man jo måske også have købt mange andre steder, hvorfor har I valgt at sige, at Fairtrade er vigtigt for jer? Jamen det væsentlige for os, det er at tænke, altså en Fairtrade virksomhed, den er oprettet med det formål at være samfundsgavnlig. Mange virksomheder, der ikke er oprettet med det formål, de er selvfølgelig samfundsgavnlige alligevel på en indirekte måde, men formålet med en Fairtrade virksomhed, det er at være samfundsgavnlig. Deri ligger blandt andet at sikre, at mennesker, der ellers normalt er marginaliserede, de får et løft. Og det har blandt andet noget af det, jeg selv lægger stor vægt på i Fairtrade. For eksempel, det er, at jeg siger, at Fairtrade overflødiggør børnearbejde. Og det er ikke fordi, at Fairtrade siger, at børn ikke må arbejde. De må ikke inden for Fairtrade, men de fleste børn, der arbejder, de gør det, fordi familien kan simpelthen ikke leve af den indkomst, forældrene har. Derfor tvinger de børnene ud i arbejde. Ja. Men når de er inde i Fairtrade og får en anstændig indkomst, så behøver børnene ikke arbejde. Altså på den måde er der jo mange sådan, nu taler vi lige her om de små industrier, men der er mange ekstra gevinster ved, når industrien bliver bæredygtig, og når det bliver en, der også økonomisk er noget, man kan leve af. Jeg vil også gerne høre dig, når vi taler om de her verdensmål, når vi taler om små industrier, Fairtrade osv., hvad kan jeg som politiker gøre for at hjælpe sådan en virksomhed som jeres butik her, eller for at hjælpe det her Fairtrade på vej? Et konkret eksempel her i Aarhus, der arbejder vi for eksempel på at få kommunen til, de giver jo gaver i forskellige sammenhænge, og få dem til at inddrage, altså vi er medlem af socialøkonomiske virksomheder i Danmark, og både Fairtrade virksomhed som også med nogle andre socialøkonomiske virksomheder, får kommunen til at købe fra disse virksomheder. Der er der noget lovgivning, der sætter grænser for, hvor frit kommunen selv kan vælge. Og der kunne man gå ind og se på den lovgivning, der gør det nemmere for en kommune at gå ind og indkøbe bæredygtigt. Så på den måde bidrage med, altså at vi sætter noget salg i gang, så at virksomheden forhåbentlig vokser, der er flere, der kan få øje på, hvad det er, Fairtrade kan, og kan købe nogle flere bæredygtige produkter. Ja, helt klart. Det er det, der drejer sig om. Ja, lige præcis. Jamen, tak fordi, at jeg må stille nogle spørgsmål og komme på besøg her i din butik. Tak. Du er velkommen.